så meget, så mit knæ det begyndte at brokse lidt. Så jeg er på vej hen til Røde Kors nu for at høre, om de kan hjælpe mig med mit knæ, noget is eller et eller andet. Og så måske også høre dem, hvor mange der egentlig kommer til Skadehæver Festivalen. Lars, her. Jeg har gået rigtig, rigtig langt. Kan du hjælpe mig med det her? Det kan du tro. Vi kan starte med at lægge en forbinding på, sådan så at du får det støtte i dit knæ, når du går. Det var rigtig godt. Lars, hvad sker der sådan typisk her på en festival? Jamen, det er meget varieret, kan man sige, fordi der kommer rigtig mange, som ligesom dig har gået for meget og fået belastet sin knæ og sine ankler. Dem har vi en del af i virkeligheden. Så har vi rigtig mange, som kommer og har gået for meget og fået vabler. Og dem må vi også hjælpe med, fordi at, det kan nogle gange være små vabler, det kan være store vabler. Så har vi folk, som får spillet fodbold i bare tær, og det gør så, at de får skåret sig på en sten eller sådan noget den stil. Så det er dem, vi sådan typisk har. Hvad er den værste skade, du har oplevet på sådan en Roskilde-fest? Ja, det er meget varieret, fordi den værste skade kan i virkeligheden være forstuet fod mandag morgen. Fordi så er hele festivalen i virkeligheden ødelagt, fordi så skal man lade være med at gå rundt hele festivalen. Jeg kan også sige, nu er du færdig med mit knæ, Lars. Tusind tak for hjælpen. Tak, fordi du ville have lyst til at hjælpe. Det var så lidt. Jeg lige sat ind i Thomas her, som ligger her. Han er også kommet til skade ligesom mig. Thomas, det ser alvorligt, hvad der er sket med dig? Jamen, der er sket det, at et lille spil, hvor jeg sidder på en almindelig stol, og en kommer og sætter sig ovenpå mig rimelig bræt og rimelig hårdt, og den knækker simpelthen sammen, og jeg får en jernpind op i mit lår. Så, en jernpind? Eller stålet fra stolen, jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder. Stolbenet i hvert fald, det knækker sammen og løber op igennem mit hår. Okay, det lyder så meget værre end mit. Hvor langt er det gået op i dit ben? Jamen, lægerne siger, at det er gået en centimeter op, og så er det 10 centimeter langt, så det kræver vist nogle sten, tror jeg. Okay, godt, det ikke er mig. Hvad så, er din festival så ødelagt nu? Forhåbentlig ikke. Nu skal jeg hen på sygehus og syes, og så håber jeg ikke, at jeg får noget bedøvelse, så jeg kan komme tilbage og få en enkelt øl igen, tror jeg. Ellers må du bare komme over min lejr. Jeg har nogle rigtig dejlige kolde øl. Jamen, det vil jeg glæde mig til. Tak skal du have. Så lidt. Og rigtig god bedring. Tak skal du have.